Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof & Sy i Skanderborg. Vi laver en masse YouTube-film med rigtig gode syfif. Og mange gange, når vi syr, jamen, så er det let for os bare lige at springe over og tage vores overlocker og sy tingene sammen. Men det er jo ikke alle, der har en overlocker. Så nu vil jeg vise jer nogle fif til, hvordan I på symaskinen får de søm, som ligner det overlocker, den kan. De tre forskellige teknikker, jeg vil vise jer, det er den almindelige overlock-sammensyning, hvor man jo på overlockeren får denne her kant, der ligger helt ud over stoffet, og man får en elastisk søm. Så vil jeg vise jer en kantafslutning, det som vi på symaskinen kalder for en zigzag. Og så vil jeg vise jer en rullesøm, som også kan laves rigtig fint på symaskinen. Vi starter med overlock-sammensyningen, som man jo oftest bruger i strækstof. Og man bruger en god polyestersytråd, og man bruger en jerseynål, når man er i strækstof. Og så vælger jeg så den søm, som er sådan en overlock-søm på opalen her, Husqvarna-opalen. Der er det søm nummer 12. Sådan der. Så har jeg en striksøm. Jeg kan godt lide at bruge J-trykfoden på Husqvarna. Det er denne her, som har en lille pind her under bunden. Og den er god til, når vi skal sy helt ud over kanten af stoffet. Afhængig af, hvor elastisk stoffet er, så kan man justere på trykfodstrykket. Trykfodstrykket er det, der gør, hvor hårdt trykfoden trykker ned på stoffet. Jo hårdere den trykker, jo sværere har stoffet ved at komme under, og i elastisk stof vil vi få mere bølgede sømme. Så her har jeg sat på trykfodstrykket på 3, for at stoffet glider let igennem. Så lægger vi stoffet her ind under trykfoden, som flugter kanten her. Og det betyder, at den lille pind holder det yderste sting ud over stofkanten. Og den har de her frem og tilbage bevægelser, som giver den elastiske søm, og søm bliver strækbar. Nu får vi altså sammensyet og zigzagget på en gang. Stopper her, så er det vigtigt, at vi trækker stoffet bagud, fordi stænget hænger fast på den lille pind herinde. Så det er vigtigt at trække stoffet den vej ud af maskinen. Og så har vi altså en fin overlock-søm, ligger pænt glat. Det ligger helt ud over stofkanten. Og vi har altså det, der minder om det, som overlockeren vil gøre. Når vi åbner sømmen op, en helt lukket søm her, ikke noget, der gaber. Vi kan ikke engang se her, at vi har syet med en skriggul sytråd. Og sømmen ligger pænt glat her. Så det var overlock på symaskinen. Den næste, jeg skal prøve, det er det, som er en overkastning, eller en zigzag, som vi kalder det på symaskinen. Der vælger jeg en tresting zigzag. Det er den, der hedder nummer 6. Og jeg beholder trykfoden på her. For igen skal jeg have glæde af, at min lille pind her holder stingene ud over kanten. Når jeg starter på min tresting zigzag, så tager jeg altid de første sting i hånden. Vi tager lige vores fix af, det har vi ikke brug for at hæfte lige her. For lige at tjekke, at det yderste sting ikke rammer ned i den lille pind. Sådan her, det kommer ud over kanten. Og så kan jeg altså køre i et lag stof og lave en kantafslutning her helt ude i yderst i stoffet. Og igen her har man mulighed for at lave op på stinglængde. Vi kan godt lige prøve at sætte lidt tættere sting her, hvis det er noget stof, der travler meget. Og igen den lille pind holder stinget ude, så ikke vi laver den der rullepølse-effekt, hvor stoffet trækker sig sammen. Og jeg igen sørger for at trække stoffet bagud af maskinen. Og så har jeg altså en zigzag, der ligger helt ud over kanten af stoffet. Der er ikke noget, der klapper sammen, og det ligger pænt glat. Og på den måde får vi lukket af for travlerne. Så det er overkastning af sømme på symaskinen.
Så skal vi prøve at lave en rullesøm, som overlockeren jo snilt klarer her, hvor den ruller stoffet rundt og laver en aflukning af sømmen ud over kanten. Når vi skal gøre det på symaskinen, så skal vi bruge en ekstra trykfod. Her har jeg taget den sømfolder, som hedder 2 mm. De findes i forskellige 2, 3 og 4 mm. Og den har altså sådan en lille snegl her, som vi kan få stoffet ind i. Og her vælger jeg først en almindelig ligeud søm. Det jeg forbereder, det er, at jeg lige skal forpresse sådan lige et par millimeter, for at få det ind under trykfoden. Jeg bruger lige min sømrulle til at presse min kant her. Det her er vrangsiden af stoffet, og jeg har det lille smalle ombuk. Og jeg har som sagt valgt ligeud syning. Så lægger jeg stoffet ind under, og jeg tager lige et par sting. Så løfter jeg trykfoden igen, trækker frem, og så tager jeg fat i min tråd og trækker trådene ind igennem sneglen her. Sådan her. Og når jeg lige starter op, så holder jeg i min tråde. Sådan her. Og så kører vi sømfolderen hen. Og så skal stoffet altså lige op i sneglen her. Sådan her. Og så får vi en helt fin, smal ombuk. Her kører jeg med en ligeud, men i nogle stoffer kunne det være fint, at det var med en zigzag. Og det vil altså sige, at jeg kan vælge min almindelige, klassiske zigzag. Den hedder nummer 5 her. Og i nogle stoffer vil det være en bedre løsning, end bare den almindelige ligeud. Og så giver det lidt mere den der rullesømseffekt. Og man kan arbejde med tætheden af stingene. Vi prøver lige at sætte stingtængden ned, så om lidt skal I se, hvordan effekten bliver. Og så har vi her forskellige udgaver af sømfolderen. Altså først den ligeudstikning. Så gik jeg over og lavede en åben zigzag, og her får vi lidt mere den der runde fornemmelse, ligesom rullesømmen har på overlockeren. Og her til sidst med helt tætte sting, som giver den der rullesømseffekt. Så det kan sagtens lade sig gøre at lave det på symaskinen. Det var lige nogle fif til, hvordan du på din Husqvarna Viking kan lave de her sømme. Så hvis ikke du har en overlocker, jamen så kommer vi altså utroligt tæt på et super godt resultat. Husk at bruge de rigtige trykfødder. Udforsk din maskine. Trykfodstryk og stinglængde. Det giver en hel masse. Så er jeg hoppet over på Faf. Her sidder jeg med en Quill Expression 720, men fremgangsmåden er stort set den samme på alle Faf-symaskinerne. Her har jeg valgt min overlock-søm, og her i det her interlock-stof, som er mellemkraftigt, der vil jeg godt have en lidt længere stinglængde. Her har jeg også muligheden for at gå ind og justere på trykfodstrykket. Sætter den her ned på 2,5, og igen, det har noget med, hvor hårdt trykfoden trykker på stoffet, så ikke det buler. Jeg vælger min trykfod nummer 3. Det er denne her med den røde markering, og jeg skruer skruen over, så den røde markering er helt til højre. Denne her trykfod har også den lille pind her, og den skal man være opmærksom på. Den er super god, men den er også sart igen, hvis man kommer til at trække stoffet ud i den forkerte retning. På med trykfoden, og har du en overtransportør, er det vigtigt at have den slået til. Og så lægger jeg stoffet ind, så den flugter den røde markering. Og så har vi igen muligheden for at udnytte den lille pind. Det yderste sting, jeg har lagt ud over pinden. Og igen, vi har den her frem- og tilbagebevægelse, som giver den elastiske søm. Så sømmen ikke sprækker, når vi trækker i stoffet.
Og husk, træk stoffet bagud. Jeg ved ikke, om I kan se, stænget glider af den lille pind hernede. Så endelig ikke træk frem bagud med stoffet. Og så har vi her en super fin overlock. Det ligger helt ud over kanten af stoffet. Det ligger fuldstændig glat. Og når vi åbner sømmen op her igen, vi kan ikke se ind til sømmen eller se noget, der gaber eller noget. Så en rigtig fin overlock-søm på Fafsy-maskinen. Så skal vi prøve at lave overkastningen. Og her bevarer jeg igen trykfod nummer 3 på. Og vi vælger en tresting zigzag. Den har vi her. Tre små sting ud til hver side. Grunden til, at jeg vælger tresting zigzag er, at jo tyndere stoffet bliver, jamen jo større er sikkerheden for, at zigzaggen ligger mere jævnt end en, der springer fra spids til spids. Og igen, for en sikkerheds skyld, der tager jeg altså lige stingene i hånden, for at være sikker på, at nålen ikke rammer ned i min lille pind her på trykfoden. Og så følger jeg min røde markering. Og afhængig af, hvor meget en stof travler, kan vi ændre på stinglængden. Hvis det nu er noget, der travler meget, hvis det hør eller noget, jamen så lav tættere sting, så der bliver mere flere sting, der får fat i trådene. Husk, træk stoffet bagud af maskinen. Og så har vi her en fin overkastning. Igen, det ligger helt glat. Så en god måde at lave zigzag på. Så skal vi prøve at efterligne rullesømmen, som overlockeren jo klarer så fint. Den laver et ombuk, og den laver fine tætte sting henover. Her bruger jeg en ekstra trykfod. En sømfolder. Her har jeg fat i en 3 mm. De findes i 2, 3 og 4 mm. Sådan der. Og jeg vælger en almindelig ligeud søm. Og så er det, jeg forbereder mit stof lige med at lave en lille fold. Jeg er på vrangsiden her. Og så folder jeg lige det første ombuk. Bare lige nogle få centimeter i starten af sømmen. Sådan her. Så jeg har det at arbejde med, når jeg skal have det startet op i maskinen. Så jeg lægger stoffet ind kun med den ene fold og helt ind under nålen. Og så skal jeg lige tage en 2-3 sting. Og så trækker jeg stoffet ud af maskinen og holder fast i trådene her. Den har lige et lille sting, der har fat her. Så holder jeg fast i trådene her og trækker dem ind igennem sneglen. Sådan her. Sænker trykfoden. Og så har vi en fin lille fold her. I det her stof kan jeg fint køre med en ligeud søm, men der kan være andre stoftyper, hvor jeg gerne vil have et lidt mere lukket udtryk. Så nu prøver jeg lige at vælge en zigzag, helt almindelig zigzag. Sådan her. Og så får jeg altså en søm, som kommer til at ligge ud over hele ombukket. Her kan jeg jo også arbejde med stingtætheden. Hvis jeg gerne vil have den helt lukkede kant, kan jeg sætte min stingtæthed ned. Så får jeg en helt tæt søm, der er lukket af. Det her kunne være sjovt at lave med for eksempel effekttråd. Det vil sige, så her har jeg en rullesøm med enkel stikning, fint og smalt ombuk. Jeg har det med en zigzag over, og jeg har lavet den med zigzagge helt tætte sting. Så vi altså kommer i nærheden af at lave en rullesøm fra en overlocker. Det var så nogle fif til, hvordan du på symaskinen kan opnå det samme look, som man kan på en overlocker. Husk at bruge din stinglængde, din stingbredde,
Trykfodstryk er det rigtig vigtigt, og så de rigtige trykfødder. Og på faffen her er det jo et must, at din overtransportør den er slået til. Så rigtig god fornøjelse med at bruge din symaskine.